Mit navn, det er Peter Skriver Nielsen. Jeg er 63 år gammel, og så bor jeg i Thy, og er faktisk en stor Rødovre-fan. Jeg har en hel del, og nu har jeg lige fået den sidste nye del hjem. Skal vi ikke komme i gang med at se på, hvad det er? Glæd jer. Så fik jeg den nye støvsuger fra Rødovre hjem. Og så er det sådan, at den kan ikke bare blive stående af sig selv. Nu skal vi se, hvad den kan i en bil. Så lad os se, hvad hun kan lige tølle med den der. Når man så er ved at renovere campingvogn, og der bliver lidt støv her, jamen må jeg altså ikke lige tage den med herud. Og den er jo poseløs, og her er skidt så ind i den. Og hvordan er det så lige, man tømmer? Jo, man tager lige fat her, og så vipper man hele dæksel af. Så er der den hurtige måde, uden alfen og tuber. Så piller man ind af den. Og lige herinde, der har man så filter. Filter i. Ja, der skiller man den så lige. Og så er man faktisk inde ved det sidste af det fine filter. Lige til at gøre ren, blæs, tør af og samle igen. På med beholder igen. Klik. Og så er vi klar til at køre. Alt i alt, så tror jeg bliver rigtig glad for den her. Det var altså til værksted, til lidt derinde, og ikke mindst til bil og ud til campingvogn. Alle batterier, lige fra de store og ned til de mindre, jamen Rødovres maskiner, de kører med dem alle sammen. Så det var den bæltetest. Og ved I hvad? Snip, snap, snude. Man skal i hvert fald ikke bruge den ude.